Hej, kan I se mig? Ja, jeg er lige hernede. Vi skal snakke om, hvor vi peger kameraet hen, hvad der er med i billedet, og hvor vi placerer ting i billedet. Vi kan vist godt blive enige om, der er lidt for meget baggrund her. Det her, det bliver måske en smule ubekvemt. Prøv lige at bakke lidt væk. Der er navne for de kameraindstillinger, vi bruger. Og når jeg siger indstillinger, så mener jeg ikke knapperne på kameraet, men derimod, hvad og hvor meget der er med i billedet, og hvor tingene er placeret i billedet. Lige nu er det her en halvnær. Super total landskabs- og miljøbeskrivelse. Total en eller flere personer i kropstotal. Halvtotal fra knæet og op efter. Halvnær fra livet og op efter. Nær ansigt, hoved og skulder. Supernær ansigtet fylder billedet ud. Ultranær eller close-up. En enkelt detalje fremhæves. Er det vigtigt for historien, at man ved, hvor den foregår, skal man lave en total. Og prinsessen sad fanget på slottet, mens dragen lå og snorkede faretruende på græsplænen udenfor. Er det mere vigtigt, hvad du fortæller eller siger, så skal du ind og lave en nær. Det er også vigtigt, hvor du placerer dig selv og ting i billedet. Prøv at lægge mærke til, hvor jeg står og hvor slottet det er. De her linjer krydser i tredjedele af billedet. Vores øjne kan rigtig godt lide, når ting er placeret på de her linjer, eller lige der, hvor linjerne krydser. Du kan godt se, at det her det virker rodet, ikke? Hvis to taler sammen, så skal de kigge imod hinanden, og husk altid luft den vej, hvor man kigger. Hej med dig. Hej hej. Så husk at vælge den kameraindstilling, der passer til din fortælling, og husk så at placere mennesker og ting de rigtige steder i billedet. Det her, det er en halvnær. Og lige her, der krydser tredjedelstregerne.